Køstnaturturisme har en meget, meget stor værdi for Danmark. Hvis vi sådan lige tager de hårde tal, så er der godt 37 millioner overnatninger i kystnaturturisme i Danmark. Vi omsætter i sådan i de 44, lidt over 44 milliarder. Dansk kystnaturturisme er jo en vidensorganisation, og derfor så så vi vi ikke ret meget med vores holdning. Vores holdning den er mere baseret på, hvad er det, der er fagligt holdbart. Og øh, noget af det, vi har set en mulighed i, øh, når vi kigger på kystsikring, det er jo, at øh, man kan samtænke nogle investeringer. Øh, vi ser, at der er et meget, meget stort behov for, at øh, at, man, at man sikrer de værdier, vi har ved kysterne. Det er det, der ligger i hele kystsikringsindsatsen. Men vi ser også et behov for, at der kommer nye investeringer til den rekreative del af, af turismen, og til også som ind til kapacitetsopbygning, uanset om det er oplevelseskapacitet eller overnæringskapacitet. Vi tror på, og det er det, vi kan se ud fra dem, vi konkurrerer med, f.eks. i Nordtyskland, vi tror på, at man kan samtænke de investeringer, som det offentlige skal have. Og det, som vi egentlig gerne vil skabe en ny øh, kommersiel øh, værdi ovenpå. Jeg tror ikke, at man kan se bort fra økonomien i det her, for jeg, jeg synes, at kystsikring, ud over alt det vi andet, vi har talt om, har rigtig meget med sikring af værdier. Så har det også noget at gøre med, hvordan bruger vi vores ressourcer og dermed vores økonomi bedst som samfund. Hvis vi kunne bestemme, så tror jeg, at vi ville kigge på det på den måde, at vi ville sige, lad os prøve at kigge på, hvor meget vi som samfund investerer i kystsikring på tværs af offentlige og private, altså af og kommuner og staten. Og øh, hvis mit bedste bud er, at vi måske investerer over en 20-årig periode et, et beløb på flere milliarder, så synes jeg, at man skulle holde op med at kigge på det som noget, man investerer hver år. Og så kigge på det, hvad kunne vi få ud af, hvis vi lavede den samlede investering på én gang og så fik nogle endnu flere private penge til at følge med. For jeg er helt sikker på, at hvis man havde 4-5 milliarder til rådighed til at lave kystsikring og tænke på, at det var noget, der skulle over 20 år, fordi vi rent faktisk havde tænkt det ind i den rekreative infrastruktur eller i den overnatningsstruktur, så tror jeg, at der var nogen, der kunne tjene penge på det også. Og så ville man have en helt anden tilgang til det, frem for at vi bliver ved med at gentage det samme år efter år. Jeg tror, ikke det, jeg tror ikke, at det skaber nye udfordringer, at, at kommunerne kommer til at overtage kystsikringen tværtimod. Vi arbejder selv med en udviklingsplan for hele Vestkysten for øjeblikket. Hvor alle 11 kommuner er en del af det, og hvor de bakker op om det. Et af de elementer, der går ind i den, det er blandt andet, hvordan er det, vi sikrer værdierne ved vores kyster, og hvordan er det, vi udvikler nogle af de stærke kystbyer. Det at samtænke. Øh, hvad hedder det, øh, kystbyernes udvikling og kystsikring. Det, det, det er jo noget, man skal gøre, uanset hvor man ligger henne. Og det, der er fordelen øh, ved det her, det er, når 11 kommuner har sagt, de vil det sammen, så tror jeg også godt, de kan løse den opgave. Og det er sådan set ikke afhængigt af, om det ligger i kystdirektoratet, eller det ligger et andet sted. Så, så jeg tror rent faktisk, at den ændring, der er kommet, den vil måske gøre det operationelt lidt kortere hen mod målene. Altså at realisere hen mod målene men jeg tror ikke, at det kommer til at lave dårlige løsninger, tværtimod. Det eneste, jeg i virkeligheden tænker, det er, lad os lade være med at snakke om det. Lad os se at komme i gang, for det er ikke rocket science. Jeg tror bare, vi skal lave nogle kreative løsninger, og så samtænke investeringerne i kyststikkerne, og lave dårlige løsninger, tværtimod. Det eneste, jeg i virkeligheden tænker, det er, lad os lade være med at snakke om det.